Goddag og velkommen til gruppe 3's præsentation af en automatiseret fabrik, som vil håndtere de her plantepølser, som er givet i oplægget, og det er så for, at de kommer ind i produktionen på de her racks. Vi har opbygget det her system her, som du kan se, og det består egentlig af nogle sorteringsanlæg og nogle sensorer og så nogle sorteringsbånd, og så de her pop-up wheel sorters og vision systemer. For at simulere, at pølserne bliver håndteret, der har vi de her to CNC-robotter her, som det her det er vores rundel, som pakker pølsen, og det her det er så vores pakkerobot, som så vil pakke de her pakke med pølser i collies. Og det hele det starter egentlig her ved den her boks her, hvor vi så har en startknap, en stopknap, en reset og en emergency. Og jeg tænker egentlig bare, at vi vil prøve at følge et produkt gennem hele vejen. Og lige inden jeg går i gang, så vil jeg lige sige, at de her, det er for at simulere, at maskinen her, den får 6 pølser ind. Så den her tæller 6, og så spytter den en ud, for at det kan blive visuelt repræsenteret her. Og det samme er gældende her, hvor den så tæller til 12 i stedet for. Men for at den her video ikke skal tage en time, så har jeg reduceret dem til henholdsvis 1 og 2. Jeps. Og vi prøver simpelthen bare lige at starte maskineriet op, og så vil jeg prøve at forklare undervejs, hvad der sker. Så vi trykker start. Så kommer der et emne ud. I det her tilfælde en kasse, som skal illustrere et emne med metal i. Og den bliver så detekteret her i vores metaldetektor. Så kommer der en blå, den får lov at passere, for den er god. Så kommer der en her med eventuelle visuelle fejl, som bliver registreret af vores vision-anlæg. Og den her sensor her resetter så den her wheel sensor her, at den ikke skal køre til venstre. Så har vi en igennem her. Vores vægt registreret 3,5 på den før og 4 på den her, så den her bliver kasseret, og den anden den får lov at fortsætte. Og så kommer det over her i vores rundel, som registrerer med den her lille vision sensor her, at der er et produkt, og så er den er tændt fra starten af, så den ved egentlig, at den skal samle det op, når der er noget her. Og den bliver så bearbejdet. Og så kører det videre i anlægget, hvor det så får en label på af den her, pick and place her, scannet af vision-anlægget, kører over. Hvis der er fejl på, så bliver det kasseret. Så prøv at køre videre her til næste robot, som så pakker dem fra pølsepakker over i de her collies. Så kommer der et emne ud. Og i det her tilfælde her, så skal det så illustrere en pakke collies. Sensor får markat på, bliver tjekket med vision. Og hvis der er fejl på, så aktiverer det så den her pivot arm her, som så sorterer den ned på det der bånd. Så kommer det herover, bliver taget op, kørt ind. Og så når det rammer sensoren her, så slipper den så. Og så kører det egentlig videre. Får et markat på. Og så er det sådan set en palle, der er klar til at blive pakket der. Skal vi lige se, om vi kan få en med en fejl på. Det kommer der her. Og alle de sensorer, der sidder herude på de her kasseringsbånd her, de resetter så eventuelt den her pop-up wheel sorter eller den her pivot arm. Og det kan vi lige se her. Så bliver den scannet, og den er så kasseret. Og for at få det her program til at virke, så har vi noget kode her, hvor vi så har alle vores sensorer og aktuatorer og vores logic gates, som så spiller sammen til at få det her til at fungere. Og ja,
Det var det, vi havde. Tak fordi du kiggede med.